skal nemlig udstille sin kunst på Stadens Museum for Kunst på Christiania. Forberedelserne tager tid, og dagen for åbningen nærmer sig. Så skal I se universitetet. De geniale. Jeg må ikke tage noget for min kunst, for jeg må ikke tjene penge for samfundet. Jeg er totalt uopræstigtig. Og så gør det bare gratis, at de gør. Det startede med, at jeg holdt op med at ryge has, og så skulle jeg lige pludselig finde på et eller andet at lave. Og nu begyndte jeg sådan at tænke på en solmål. Så jeg skrev en masse, jeg kender det citater med, som jeg laver med magneter. Og så skal det sættes op på de plader der, ikke? Der er mange sjov. Der er blandt andet en her, hvor der står, forskellen mellem Gud og lægen. Gud ved, han ikke er læge. Så er der den der. Hvis du ikke hjælper pigerne, når fissen klør, så kommer du ikke i himlen, når du dør. Den lærte jeg en gammel mand. Jeg synes, det er meget sjovt, fordi jeg er gammel alkoholiker. Jeg har været ved at gå 3 gange. Jeg synes, det er fantastisk, at jeg er blevet kunstner, når jeg ser på alkoholiker. Så langt, som det er, hvad jeg skulle bage om det er. Jeg skal nok klare det. Hej. Det er ikke morgen. Jeg skal holde på en tænd på lørdag. Så jeg er ved at forberede mig. Du hedder ikke morgen, så? Nej, jeg hedder ikke morgen. Jeg hedder Stephanie er kommet fra Herlev til Bryggen, hvor hun skal mødes med sine to venner, Benjamin og Nana, som skal hjælpe hende med at prøve en idé af. Jeg går sammen med nogle små idéer tit, og nu har jeg fundet den idé, jeg vil have en bog. En gummibod eller andet. Og vi er nødt til at prøve at se, om det er noget, der overhovedet gider. Fordi hvis jeg sidder ude på vandet, så er man måske ikke så smart at gå penge i det. Jeg vil gerne lige teste først, om jeg overhovedet kan lide at være på vandet. Det er ikke altid klar. Så lyder det. Hej. Vi vil gerne lege en båd, og det må gerne være en stor arm. Ja, hej. Hvad er det? Ej, men skal der så også den ene, der vil vise det? Ja. Kaptajnen. Alle føler roller. Uden mig. Men det er altså sådan lige en kæftere karakter. Så der skal nok være en super fed kaptajn. Helt det. Ej, unger. Og det har jeg faktisk glemt, at jeg skulle lave et billede med børn.
fordi der går så stærkt, og så brændbilleder, så der er en hest, og så er der en god. Og lige pludselig så er barnet bare forsvundet. Så mopper og gæber, det ryger altså ud på julebilledet. Det er med på familien. Ej, prøv at jeg så dårlig som du ved, og så mopper ikke skal være alt. Et eller andet sted tror jeg, jeg småtvang hende lidt til det til at starte med. Men jeg ved, hun glæder sig til, at jeg skal være alt nu. Og hun synes, det er sjovt, at jeg skal lave det her billede. Nu skal du høre, hvorfor jeg ringer til dig. Det er fordi, du kan godt blive ude og købe det der alkoholsvin, fordi du skulle være med på det julebillede. Ja, det er sjovt, jeg glæder mig rigtig meget. Ja, åh, mor. Men ved du hvad, mor? Det er fordi, at jeg har lavet billede om, at det skal være to barn i stedet for. Hvad er det? Så jeg følger mor. Det kommer bag på mig, at mor bliver så ulykkelig over, at hun ikke skal være med på julebilledet. Faktisk så tænkte jeg, at hun også tænkte, at hun er så fint for det. Så er det stedet. Sådan er det stille. Mor bliver helt ked af det over det og tænker, nu har hun jo lige sat sig op til det, og hun har faktisk blevet sig til at være alle. Det synes jeg er så sødt. Men ved du hvad, mor? Så har jeg en god idé. Ved du hvad vi gør? Fordi jeg er nødt til at have nogle børn med i min kalender, fordi jeg elsker unger. Så det vi gør, mor, det er, selvom det er sommer, så tager vi to, så tager du alfetøj på, og jeg tager næstetøj på, og så går vi ned af havnen og drikker nødlandspeter på Harsborg. Nej, det er ikke i dag, mor. I dag skal jeg ud og lave julebillede. Nå, min gamle mor vil gerne have alt, og det bliver hun. Det skal nok blive alt. Hej, mor. Og jeg vil ikke sige, at jeg kan sige, at det var øvet. Tænde og slukke mor dermed, så gik den sgu i gang derinde. Nej. Kaffe, og du kan næsten ikke stå for fristelsen. Eller kan du? Køben vokser, og min styrken daler.